en præsentation af mit hjem. Kom lige med. Ja, det er så her, jeg bor. I må lige undskylde jer, at der er rimelig rodet lige nu. Bygon Bosse har en nystartet motorcykelklub, og vi vil følge ham på vejen til succes og anerkendelse. Ikke kun på motorvejen, men også som den han er. Jeg har lidt af hvert. Jeg har en græsslåmaskine, og jeg har en masse træbrædder, hvis folk skulle have brug for træbrædder. Jeg har noget tagrende. Har du brug for noget tagrende, ringer du bare til mig. Ja. Der er ikke mange, der har sådan her, vel? Det er fandme ikke mange, der har. Hvis du har brug for flere, drikker du bare. Hør, det er fandme lang tid siden, jeg har brugt den her. Hvad fanden? Jeg skal fandme... Kurt! Det er sådan noget, Kurt han kan. Det er sådan noget, han hjælper mig med hver dag. Genius, siger jeg da. Genius. Bosse elsker at pusle om haven, når han ikke lige drøner derudad. Bosse går stadig og grubler om navnet til sin nye MC-klub. Har du et forslag, så giver Bosse en omgang. Nu skal jeg starte med at vise jer mine børn. Altså her. Ja, det er mine små børn. Det er det, jeg bruger tiden, når jeg ikke kører på motorcykel. Det er mine små børn, det her. Ja? Ja, guttermand. Ja, guttermand. Er du med? Er du min lille barn? Ja, guttermand. Kom med. Ja. Det er mine små børn, ikke? Ja. Han er så arig. Så jeg kan bare gå rundt med ham sådan her, hvis det skulle være. Det tog lidt nogle år, men så kan jeg gå. Jeg kan spise mad og have en øl imens, ikke? Det er rimelig praktisk. Hvor? Du har... Du har fandme ikke drukket igen, vel? Kurt? Hallo, du? Uff. Vi er blinde til at holde øje med Kurt, hvad han laver nu. Så Kurt, jeg går lige Kurt, ikke? Jeg går bare lige Kurt.
så i dag? Når man er en nystartet motorcykelklub, er der ikke alverdens ting at tage sig til. Ja, lige bortset fra Bella og Blomster, jo. Så må man søge til alternative løsninger. Skal vi gå en tur i skoven? Vi tager fandme en tur i skoven. Skal vi da? Ud og samle grænkogler og kastanje som sidst. Det var fandme sjovt, mand. Skal vi ud en tur i en skov? Det skal jeg jo fandme. Kom så, Kurt. En god tur i skoven kan ryste hinanden sammen.